Hej og velkommen til Michaels YouTube kanal The Share Finder The World. Så er jeg inde og kigge her på WogT Offshore. Det er et mexicansk amerikansk oliefirma, der har boringer på forskellige 47 offshore felter rundt omkring i Europa, især i den amerikanske og mexicanske golf. Og de udvikler sig både på kryds og på tværs. Det er ikke kun olie, tænker også i det nye grønne, som vi andre også tænker i. Der har været en nedadgående indtægt. Det er også derfor, at jeg tror, at den ligger der, hvor den ligger nu. Men jeg kan kun se på længere sigt, at det her vil være en god forretning. I kan se, hvad prisen er lige pt. Den er $3.83. Det er altså ikke ret meget for en sådan olieplatforms aktie, det er det ikke. Og de har sat en prisstigning til 9.16. Og her får en, hvad bliver det, 21 cirka, lå den op omkring $8. Og den ligger altså kun i 3 nu. Så jeg ser det her som en fed lille forretning at lave. Vi kan tage nyheder, medier, pressemeddelelser. Vi går ind og kigger. Og så kommer der selvfølgelig på engelsk, for det er i dag, der skriver alt på engelsk. Og vi sætter den så over på dansk, så kan vi også bedre. Der er stadig nogle ord i engelsk, jeg ikke rigtig forstår. Så nogle gange bliver jeg lige nødt til at få noget hjælp lige til at finde ud af, hvad er det nu, det betyder. Men her så står det super klart for mig, hvad det betyder det hele. Ikke? Der kommer sådan lige sådan nogle gange nogle beskeder til mig midt i det hele, når man sidder nede. Men der kan I se her. I kan se offentliggørelsen af resultat for første kvartal 23. Den kan vi åbne og se. Hvad siger den? Hvad siger den? Nogle gange kan de være lidt for store, så ikke kan klare det op i så skal man have en anden, en der kan tage lidt mere. Lidt flere ord til oversættelse, men dem kan man gå ind og finde på Google. Men der står faktisk her, at hvis man går ind og selv lige og studerer den ned igennem, så står man, at man tjener hvad havde man 32.500 tønder olie per dag, ikke? Han pillede op, ikke? Det vi skulle finde ud af, det var, der stod et lille regnestykke måske herinde, hvor de har sat det lidt op, så man kunne sidde og studere det lidt mere væsentligt. Men ideen med det, synes jeg, er ganske genialt. Det er altid været det bedste at gøre, det at lege. Altid. Til dengang, hvor man kunne lege et fjernsyn. Du kunne gå ud og lege det aller nyeste, det mest lækre, for måske et par hundrede kroner om måneden. Hvis du skulle købe det, kunne du have med 20.000. Og så når det var forældet, så kunne du gå ned og aflevere det hele igen, og så få det nyeste igen. Samme penge. Det var en god forretning. Simon Spies lavede det samme. Simon Spies, han lejede alle flyvemaskinerne. Han ejede intet. Han lejede dem kun. Og det gjorde han sammen med ham, den der Mogens Glistrup, lavede han det med. Og han var jo advokat, han var jo smart. Og ham det, som man kaldte for præsten, der havde flyvemaskinerne, jeg har glemt flyverne, hvad det hed. Nå, men han havde også fly. Han købte dem, og han gik så meget på røven, på grund af, at han købte dem. Det var en ekstremt dårlig forretning, fordi han havde alle udgifterne på flyene. Men det havde Simon Spies ikke, fordi han lejede dem jo kun. Så hver gang der var noget, der gik i stykker, så afleverede han det bare tilbage, så lavede de det for ham. Gratis, fordi han lejede dem jo bare. Det var jo
smart forretning. Og det er ligesom også det der, de gør her. De lejer oliefelterne, hvis I kan forstå. De lejer dem kun. Og så hver gang, der kommer guld op af, så får de en bid af kagen, plus dem, der har olieselskab, får bid af kagen. Og så deler man det sådan lidt op. Det er en ualmindelig genial forretning. Altså, det er noget af det mest smarte, man kan gøre. I den dag i dag kan du ikke lege fjernsyn, for det kan ikke betale sig at lege fjernsyn ud. Det bliver alt for dyrt. Det er alt for dyrt i reparationer at lege det ud. Men i gamle dage, det så man det ikke. Så nu har jeg, kan jeg huske, flyveren, det hed Sterling Airways. Så det pressen, han havde. Det fløj altid over for Jylland. Og det var en rigtig dårlig forretning, det der Sterling Airways. Ja. Simon Spiser havde det her Conair, hvis I kan huske det. Han var smart, han var genial. I hele taget var han en vanvittig dygtig forretningsmand. Han havde en lille en skævhed, han kunne godt lide kvinder. Det var også meget det, han altid blev hængt op på, det var det her med kvinderne. Men hans hoved med økonomi og indtjening, det var stort dengang. Det var det. Han var smart. Han var super smart. Det er det eneste, man kan snakke om den mand. Altså, jeg synes, han var speciel, men han var super smart. Og så var der jo, så kom jo så alt det der senere med Mogens Glistrup, der havde en trækprocent på 0%, ikke? Hvad er din trækprocent af Glistrup? Ja, den er 0. Det var platugen. Så gik vi over på platugen. Han var også i fængsel for det, ikke? Ja. Men altså, og den tog han med højrøgspanden. Og jeg kunne huske, at om morgenen, så stod Glistrup på Sognefri station med sin lille transistorradio og sin hat, og var på vej ind til Folketinget. Ja. Han skulle høre alle nyhederne, inden han skulle ind og slagtes. Ja. Ja. Nå, tilbage til det her med aktier. Når jeg ser det her, så ser jeg fremad. Det gør jeg altid med sådan noget her, fordi det er sådan noget, der kører sådan lidt op og ned. Og vi alle sammen, vi arbejder på det grønne. Vi arbejder alle sammen inden for det grønne. Vi skal flyve på grøn energi. Vi skal flyve på alle de her grønne. Det skal helst være elfly. Men olien, den vil jo altid være der i lang tid endnu i fremtiden. Den vil ikke bare forsvinde, fordi at Danmark vil gå forrest med det grønne. Så vil den ikke forsvinde. Fordi vi skal ligesom have hele verden med, før den forsvinder. Og nu kan vi tage oliefelterne ude i Nordsøen. De er jo ved at blive omdannet til det her grønne energi, hvor vi får det ned i nogle beholder under Nordsøen. Og det kunne jo sagtens tænkes, at det her firma vil gøre det samme. Det kunne sagtens tænkes. Og hvis de så også gjorde det, så ville det måske også stige deres aktie. Okay? Sådan skal man skal tænke det sådan lidt fremadrettet. Man skal ikke tænke på det. Lige nu her kan de tjene penge. Man skal tænke sådan, hvis jeg kan tjene $5-6 per aktie, og jeg giver kun $3 per aktie for det, ikke? Så er det fandme en fed forretning, ikke? Så er det en super forretning, ikke? Så er det jo, wow, ikke? Det er guldåren, man har fundet, ikke? Ja. Men det kræver jo ligesom, at det kommer til at gå den vej, ikke? Og hvis man går ned, og så kom det, jeg ledte ligesom efter, der kan I jo se, man kan se på, at den er faldet. Den er faldet noget fra 22 til 23, den faldet, men fra 21 til 23, der er den steget. Der har været et fald imellem 22 og 23. Det har der været. Jeg ser den stadig som en spændende og der kan I jo se her, vi snakker her af olie. Det ved jeg ikke, hvad det betyder. Så er der naturgas og andet.
Ikke? Og der kan I så se de samlede indtægter på årene. Og der kan man så se, at 22, 31, der var den faktisk høj, ikke? Og her er den lav. I 31. marts 23, ikke? Men stadigvæk ser jeg, når jeg går den igennem, så ser jeg det her som en relativ billig aktie, hvor du godt kan gå ind og tjene penge. Ja. Det kræver, at selvfølgelig at du investerer i den, ellers tjener man ikke noget. Sådan er det med alt. Sådan er det også, hvis du laver nogle tips, så tipper Danske Spil, ikke? De reklamerer jo meget i øjeblikket med, at man kan være med til det ene og med til det andet. Ikke? Og det er næsten ligegyldigt, hvor du sætter krydset, fordi der er ingen, der ved, hvor det skal sættes. Fordi hvis jeg ser de her fodboldkampe her til sidst, ikke? Jeg sad og så en fodboldkamp i går. Ikke? Jeg var ærlig indrømme, og det var Silkeborg mod Midtjylland. Og Silkeborg, de spillede som en drøm i første halvleg. Det hele gled bare, ikke? Altså det var super kamp, altså. Og Midtjylland, man, de var som om de stadig havde pinsesolbriller på, ikke? Altså, de levede stadig rundt i den der pinsesol og dansede stadig. De var ude i en eller anden, jeg ved ikke, hvor de var henne, de var langt bort i stand. Men i anden halvleg, der skete der et eller andet magisk. Kampen den endte 3-3. Altså det var helt vildt, som målene væltede ind, altså lige pludselig. Lige pludselig væltede målene bare ind, helt uhæmmet. Altså, det var slet, jeg kan huske, at jeg satte den op til, at jeg regnede med, at Silkeborg ville vinde med 2-1. Den kom slet ikke i nærheden af det, jeg havde tænkt den. Den blev 3-3. Så, og det er det, det, man kan aldrig regne med noget her. Og det er også derfor, man skal, når man går ud og køber en aktie, så køber du en del af en virksomhed. Så går du ud og køber en del af virksomheden, når du køber en aktie. Så ejer du også en del af virksomheden. Ja, det gør du. Men for at man ligesom kan mærke, at man tjener lidt på det, så er du også nødt til at smide lidt penge i. Du er nødt til at smide lidt penge i, før du kan mærke, at her får jeg noget tilbage. For eksempel, hvis du smider 1000 kroner i, og de koster de her 3 dollar. Hvis vi siger 4 dollar, faktisk, ikke? Så skal du sige 4 gange 7. Det er 21, ikke? Er det ikke sådan? 14, 21. Nej, det er 28, ikke? 28, det er 30 kroner. Det er 30 kroner per aktie. Hvis du påregner, din aktie kommer til at koste 30 kroner. Nu. Man kan sælge den senere måske for 90 kroner. Så har du tjent et ordentligt hug, ikke? På den ene aktie. Det er kun én aktie, ikke? Så er det som at sige, at aktien der koster de der 30 kroner. Og du køber for 1000. Så er det 1000 delt med de 30, ikke? Så får du den slags, så får du den position antal aktier, som du kan have stående i din portefølje. Så hvis den så stiger de der penge, som jeg siger, så får du det med 1000 gange. Altså med de der, der bliver 30 kroner, og det er, jeg kan sgu aldrig, jeg ikke kan sige, dårlig hovedregner. Jeg er nødt til at bruge lommeregner næsten til alt, hvad billederne. Men det har I garanteret allerede regnet ud, ikke? Men hvis man nu siger, var det, jeg sagde, 30 kroner, var det 40 kroner, ikke? Hvis den 33 kroner, vi kan sige, 33 kroner gange med 7,50. Jeg siger, en dollar står i 7,5. Det er noget forfærdeligt slud, det lige siger her, ikke? Hvad var det, jeg sagde? 4 gange med 7,50. Det var sådan, det var, ikke? Så det er 30 kroner. Så hvis jeg siger 1000, delt med 30. Det er 33. Det er 33 aktier, du vil få for 1000 kroner, cirka. Ja. Så hvis vi så sagde, at den var stedet de der 8 kroner, og så du havde 33, ikke? Så 33 gange med 8. Så har du tjent 264 kroner. Ja, det ville du være tjent. Ja. Det er selvfølgelig ikke ret meget for 1000 kroner.
Det er det ikke, men det er stadig flere penge end, og man kan også bare lade den stå, og så håbe på, at den kommer endnu højere op, og giver endnu mere tilbage. Men det er bare en måde, jeg vil vise jer tingene på, fordi der er penge at hente. Der er penge at hente i det. Begge og $3, okay, man kan måske vente. Jeg kan så, at den var i 22, der var den nede i... Vi kan lige prøve at tage den her på Yahoo, bare for sjov. Lige her. Yahoo. Og det er jo WogT. Der er ikke sådan den stil. Ja, mente jeg. Lige præcis. Det var lige præcis det, jeg mente. og så tager jeg en 5 år på sådan en chart her. Og så kan vi jo så sige, at hvis vi går ned lidt igennem her, så kan I se, hvor den ligger nu. Ikke? Hvad var det, jeg sagde? Jeg sagde omkring 8. Den havde været omkring, omkring 9, kan jeg sige. Men hvis man nu tager sådan en fra 22, fra august 22, der var den oppe i... Der har den været lidt højere oppe, end den er nu, ikke? I 22, der har den været endnu højere oppe. Hvor langt skal vi tilbage? Hov, nu kommer der noget, der går helt amok herovre, kan jeg se. Der er vi helt deroppe i 8 også, ikke? Hvis vi nu tager en maxer, hvad siger den så? En maxer, der har den været oppe i 55.000 for en maxer. Men der er det er 2008, det går nok lang tid siden, ikke? Men det er jo en nytænkning akse, at i stedet for eje, så leje, som jeg lige før sagde, det med Simon Spies. Det er en rigtig god forretning. Og så hvis man går herned, der kan I så se, så står den, det står imellem strong og buy, 1,5. Hvor jeg har læst et andet sted, der stod den også som køb, ikke? Og der kan I så se, der er den sat med avance som på 9,70, og det er det, jeg viser jer før. Den har været omkring de der 8, men den er faktisk sat op til 11. 11,5, ikke? Og normalt low, det er 7,90, så den ligger i 3,83. Det er mange ting, jeg fortæller jer lige nu og her, men det er bare lige for at vise jer. Hvis man går ind og lige tager en holder og gennemgår, hvem holderne er, ikke? Der er Vanguard herinde, og BlackRock er her. Det er altså nogle af verdens største investeringsfirmaer. Okay? Altså, de er kæmpe, kæmpe store. Du kan simpelthen finde noget, der er større. Så BlackRock, det er... Så hvis du skal købe én aktie i BlackRock, det koster omkring $1,000. Okay. Det var penge. Ja. Og Vanguard har det jo selvfølgelig en masse fonde og investeringsfonde, og hvor de investerer penge i, ikke? Ja. Det er også kæmpe, kæmpe stort. Der er også nogle andre investorer herinde, dem kender jeg ikke særlig godt. Der er bare nogle navne, der går igen hos mig. Og analysen, det var den, vi lige før vi tog, så kunne vi tage statistikken på den. Vi kunne også lige tage en, og det er den, nej, det var historiske data, ikke? Der kan I så se de historiske data her. Det er maj nu den 30. Og 3,9 ligger den i, ikke? Og I kan se, altså det er jo en, jeg vil vælge det som en portefølje, I kan have stående. År eller to år, og så tror jeg på helt procent på et tidspunkt, så vil jeg tjene penge på den. Det ved jeg. Vi vil allerede begynde at mærke at tjene penge her i det her år. Det er jeg ret sikker på. Vi ved, hvordan kriserne har været i Amerika. De har ikke været, det har ikke været skide godt, vel? Altså. Men sådan er det over hele verden. Hele verden. Sådan er det også i Danmark, ikke? Vi bruger også en masse penge i øjeblikket på alt muligt. Jeg synes, der nogle gange er noget skrald. Vi kunne godt have brugt nogle penge på noget andet, tænker jeg, ikke? Men... jeg er jo ikke politiker. Jeg er bare en almindelig menig medborger.
som alle andre. Så, men jeg prøver at sætte mig lidt ind i, hvad det kunne skyldes, hvorfor gør den det i den, og hvorfor gør den det den. Det er simpelthen fordi, at forretningsgangen over hele verden, den er ligesom faldet. Folk er blevet sådan lidt bange. De bliver lidt mere nervøse for at indkøbe sådan noget. Og det er også derfor, når man går ud og køber en aktie til over 100 dollars, så skal man lige tænke sig en gevær. Man tænker sig en ekstra omgang. Er det nu det værd? Ikke? Og der kan man så sige, at Amazon og Google, Apple og Tesla, de har været nogle rigtig gode indkøb, ikke? Så i Tesla, den er oppe over 100, den er oppe i 200 nu, ikke? Aktierne, ikke? Da jeg købte den, der lå den i 105, ikke? Det var den var en fed forretning, jeg lavede mig der. Det er den bedste forretning, jeg nogensinde har lavet. Og så har jeg købt de andre i 105, ikke? Og nu må du tage Google, den ligger i 124, og Amazon, den ligger også i 124, ikke? Og den gav 105 dollars stykker for. Det er også en god forretning, en fed forretning. Ja, og jeg har ikke ret mange af dem, men jeg har dem da. Jeg har da tjent på dem. Ja, ikke? Og det er det, der gør det lidt spændende. Det er det, der gør det lidt sjovt at være i anden. Man kan tjene penge på det, hvis man vil. Det er ikke de store penge, man smider i det, men man kan vinde lidt tilbage. Det kan man. Og jeg hoppede jo også på SAS'en. Jeg fik at vide, at min lillebror han sagde, at det var ligesom at købe en lodseddel, hvis du kører og hopper bøtte med SAS'en. Og så lagde jeg 600 kroner. Jeg har allerede tjent 280 kroner på SAS'en. 280 kroner, jeg sagde. Jeg lægge 600. Det var da en god forretning. Og min lillebror ryster på hovedet. Jeg kan ikke forstå det. Og tænk, hvis jeg har lagt mig for mange flere penge på, ikke? Sådan kan man altid sige, at man kan altid tænke på, hvis man har lagt mange flere penge på, så har man vundet endnu mere, ikke? Men og andre gange, så kan det gå sådan, bare ned, ikke? Og du sidder bare og tænker, hvordan kan den blive ved med at falde? Den er lige skrevet, at det hele bare flyver op, og så vælter det ned, det hele. Men det er sådan, det er det med aktier, den går sådan her. En aktie, den går sådan her. Og lige pludselig kan den lave den der raketten. Og så gælder det om at være med på galejen. Jeg har engang været med på en dansk aktie. Medicinsk aktie. Og det var så sikkert, at den ville slå igennem i Amerika, at alle, selv de rige herhjemme, de smed, jeg ved ikke hvor mange millioner på den. Og jeg lyver ikke, hvis jeg har prøvet at se på sådan en eltæller. Den stod og snurrede ligesom en eltæller. Så meget var folk inde at købe. Og jeg tjente assen på den. Det var ren guld. Altså, det var ren guld. Den snurrede du, det var... Jeg kunne ikke engang komme af med den. Jeg kunne ikke sælge den, fordi der var så mange, der købte. Det var helt vildt. Altså. Så, ja. Det er sådan, man må have lidt is i maven. Men det her køb her, som I kan se her, som jeg kan se her, det ser ganske fornuftigt ud. Det gør det. Det ser ud som, det er en god forretning. Og jeg går tilbage til selskabet, selve selskabet, vi var i gang med. Og viser jer det igen. Jeg gider finde det igen. Her. Så kan I selv gå ind og læse på siden. Og se, om det var noget for jer. Og jeg synes, I skal gøre det. For jer, der er interesseret for aktier. Det er jo... vi er stadig nede i de små penge. Vi er ikke oppe i de store penge. Vi er ikke oppe i 100 dollars sedlerne. Vi er nede i 4 dollar. Under 4 dollar. Og nu vil jeg lige prøve at gå over på min skoleengelsk. Det er absolut ikke godt. Det kan jeg sige allerede nu. Jeg falder i ordene, når jeg skal tale det. Og jeg... virkelig dårligt til det, men jeg prøver alligevel. For the English people have found this WogT offshore olie. Så har jeg valgt company, som is down right now. Route and to 352. I think it was 352. So, how blev den af? Her,
About offshore, vi tager lige her, her. Du kan se her. It's down now, yes. And, yeah, you can see the price is down in 3.81. I think this is a very good stocks to buy. Yes. Then I've been up in more in this one here. Yeah? I've been up in, I think I saw on Yahoo, I've been up in $11, eh? And now it's down in $3.81. And I think this is, company is very good, and I think in the long time, not in the short time, and in the long time, you will make some money on this one. Yes. You have, you can see here, you're working in 47 offshore fields in the USA and the Gulf and Mexico. Yeah. And there's so many things in the site. I will have yourself go in and read this site and find out if this stocks will be a good stock for you to buy. You must go in and read about them before you buy anything I tell you about. This is very important you do that. Yes. And there's so many things in here you can go in and read. Yes. I have 12 now for the Danish people, om de forskellige, om this, om the company, and what they're doing, and I will have yourself go in and read about this, and find out. I think I have sagt this before to you. About this one here. I mean, he is down right now. He is down right now, $3.81. Yeah. So try self and go in and look. Maybe you can make some money on here. But you should think not in the short time and in the long time, and you will make money. Yeah. This is a big company. It takes time to make some money. It's not a little thing. This is a big thing. Yeah. But go in for yourself and find out. And you have to go back to Denmark again. And you must have a good day too. Og til det danske folk, I må også have en rigtig god dag. Jeg håber, I har forstået lidt af det, jeg har sagt. Jeg mener, jeg har haft den liggende inden før, og jeg synes, at den er meget lav. Det kunne godt være et køb for mig at lave. Det er sagtens. Og jeg kan godt se noget fortjeneste i det. Måske tjener jeg ikke noget i år, men næste år, i 24, hvem ved, er det penge? Er der kommet mange flere penge? Og måske har de endt hele det her til grøn energi i stedet for olie og gas, ikke? Sagtens. Vi kan måske gøre, ligesom alle de andre lande gør. Det er jo sådan et, det må I selv gå op med jer selv, om I synes, det vil være en god forretning, ikke? Og der står rigtig mange gode ting herinde, som I selv kan gå ind og studere. Og jeg ser stadigvæk det her som en god forretning. Og det vil det gøre længe endnu. Vi alle sammen, vi kører i bil, og vi alle sammen har olietogene, bruger os olie, alt bruger olie. Varmeanlæggene, alt det bruger gas, forskellige ting, ikke? Så kig på det selv, og find ud af, om det er noget for jer. Og så må I have en rigtig god, hvad bliver det nu? Hvad har vi i dag? Det er tirsdag den 30. maj. I må have en rigtig god tirsdag den 30. maj, og jeg håber, I får en god og hyggelig aften, fordi solen skinner, det er dejligt varmt udenfor. Og for the English people, have a good day to you too. Hey.